Hej og velkommen til Børneradioen, naturligvis i skoven. Mit navn er Sandra, og jeg står i skoven med Tilde, som er ekspert i fugle og deres lyde. Vi befinder os lige nu i Hareskoven. Prøv at lytte. Der er dejligt at være i skoven. Hov, hvad er det for en lyd? Og hvad var det nu, den fugl sagde? Det kan jeg sige så tit det skal være. Kan du huske, hvad det er for en fugl, der siger sådan? Det er en bogfinke. Er det sådan en fugl, der læser mange bøger? Nej, men hvis jeg forestiller mig, at den sidder med en bog og læser, så husker jeg, hvad den hedder. Det var rigtig smart. Tak til Tilde for den søde fortælling om bogfinken. Nu står jeg her i Hareskoven sammen med Søren, som igennem ugen har lært om fugle, og er nu blevet ekspert i fugle. Kender I det, når man ikke kan finde sine ting? Det var jeg nemlig ude for i går. Jeg havde glædet mig sådan til at nyde solskinnet med en god varm kop te. Men så var min fine sølvske pludselig væk. Nå, men det er jo bare skaden, der har taget den. Det kender jeg godt. Min mor siger altid, at jeg mister mine ting. Men det er lige meget, for jeg ved, det er skaden, der har taget den. Hvor ved du det fra? Men det er fordi skaden samler på skinnende ting, og kan godt lide at tage dem med hjem i sin rede. Så kan jeg bedre forstå, hvorfor den hedder skade. Tak for det, Søren. Så blev jeg det klogere.